Mit navn det er Lasse. Jeg er... Hejsa, mit navn det er Lasse. Jeg er uddannet projektpioner hos projektpionerne. Jeg blev spurgt, om jeg vil... Jeg er blevet spurgt, om jeg vil svare på nogle spørgsmål omkring det at gå på projektpionæruddannelsen. Og det vil jeg gerne. Jeg har lige printet spørgsmålet ud, fordi at... Spørgsmålet! Hvad har projektpionerne givet dig? Damer. Noget af det vigtigste, som projektpionerne de har givet mig, det er at et kæmpe netværk. Vi har arbejdet helt vildt meget sammen med eksterne partnere, vi har lært en masse organisationer at kende igennem dem. Vi har fået nogle helt vanvittigt dygtige undervisere ud, som er kulturskabere, nogle vildt seje mennesker, til at give foredrag og til at give undervisning. Og så i det hele taget, så mine medkammerater, som var, eller medstuderende, som alle sammen var, er de vildeste ildsjæle, og som har inspireret mig helt vanvittigt meget. Og nogle af dem bruger jeg stadigvæk i dag, når jeg skal lave arrangementer og events og sådan ting. Derudover så får man et helt konkret hands-on erfaring med at lave events og projekter og sætte ting i gang i det hele taget. Man arbejder med projekterne lige fra idéudviklingen lige til afviklingen og evalueringen faktisk. En af de vigtigste ting, tror jeg, som projektpionerne de har givet mig, det er en selvtillid til at udføre projekter og til ligesom at udføre mine idéer. Før jeg var på projektpionerne, der var jeg altid meget skræmt med tanken om at skulle lave et projekt og udføre et event og ligesom få idéer realiseret. Fordi jeg vidste ikke, om jeg kunne, og jeg vidste ikke, om det kunne lade sig gøre. Men projektpionerne, de viste mig ligesom, eller jeg fik vist mig selv i hvert fald, at det kunne jeg sagtens. De lærte mig ligesom at sige, fuck ja, det kan du sagtens, når jeg har en idé i hovedet. Så selvtillid, det er nok noget af det vigtigste, tror jeg. Næste spørgsmål. Hvad bruger du fra uddannelsen i dag? Det jeg ligesom bruger, det er i hvert fald det netværk, jeg ligesom har fået bygget op efterhånden. Det er fuldstændig uundværligt. En anden ting, jeg tager med mig, det er den energi og den glæde, jeg har fundet ved at lave projekter og events og kreativ kultur. Det har vist sig at være vildt uundværligt. Det er lidt svært at forklare, men jeg har bare fået en anden energi fra projektpionerne af. Og det var ikke en ting, jeg vidste, at jeg manglede, men nu jeg har den, så kan jeg mærke, at den er fuldstændig uundværlig, og den betyder vildt meget. Især når man skal ud og snakke med folk og ud at være ud af netværke. Og det er noget, der har givet mig sindssygt meget, både i forhold til projekter og events, men også i forhold til min hverdag faktisk. Og så bruger jeg mit flotte eksamensbevis på at smide op i folks ansigter for at vise dem, at jeg er dygtig. Tredje spørgsmål. Hvor har det ført mig hen? Herover. Pjat. Jamen, hvor har det ført mig hen? Det har ført mig hen et sted, der er lækkert. Helt konkret så førte det mig hen til noget, der hedder Vink KBH, hvor jeg fik en stilling som eventmager. De havde hørt om mit navn. Det er også en af de andre ting, som projektpionerne de kan. De får dit navn ud en masse rigtig, rigtig gode steder, og de helt rigtige steder. Og de havde så hørt om mig og tilbudt mig så den her stilling. Derudover så er jeg et sted lige nu, hvor jeg har en selvtillid til at lave stort set præcis de kreative projekter, jeg har lyst til. Jeg har fået skabt en... Og derudover så har det ført mig et sted hen, hvor jeg nu føler, at jeg kan udleve alle mine idéer og faktisk gøre dem til virkelighed. Fuck it! Sidste spørgsmål. Hvorfor skal unge søge? Unge mennesker, de skal søge, fordi at hvis I er bare en lille smule som mig, det er I måske overhovedet ikke, så har man en masse idéer i sit hoved, og man lærer ligesom at udføre de her idéer. Om det er helt konkrete events, arrangementer, som man gerne vil have udført, eller om det er andre kreative projekter, man gerne vil prøve at realisere, eller mål, man gerne vil nå. Det, som projektpionerne de ligesom gør, det er, at de lærer at få en idé fra dit hoved ud i virkeligheden. De lærer at realisere dine idéer. Derudover så får du skabt et helt sindssygt netværk på ekstremt kort tid.
Du bliver introduceret for en masse seje mennesker, og du kommer ligesom, du bliver ligesom introduceret og bliver hævet ind i den her kulturverden. Derudover så var det vildt fedt at få øjnene op for, hvor nemt det er som ung person at få udført projekter. Hvor meget hjælp der er at hente, det var jeg overhovedet ikke klar over, inden jeg startede, men jeg har ligesom efterhånden set, at der er virkelig efterspørgsel efter unge mennesker og deres initiativer. Jeg kan give projektpionerne min varmeste anbefaling, kommer fra mig, som I har kendt i nogle minutter nu. Det er et vildt fedt sted, og man får den bedste energi ud af det. Hehehe